Ho, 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 ho. Velkommen tilbage til adventskalender. Eller skulle vi sige den første adventskalender. I den her adventskalender skal vi se Ember, der gør en hel masse dumme ting. Det håber jeg, I er klar til. Ha' en rigtig god første advent. Hej så alle sammen, og velkommen til søndags adventskalender part 1. Ja, og det her det er, hvor jeg skal have en hel masse juleting, og i dag så er jeg Rudolf. Så ja, i dag skal vi bygge et kagemandshus, og jeg har min kameramand Marco. Vi bruger mikrofon og kamera i dag, så det er bare lækkert. Så jeg har været ude og finde et kagehus som gingerbread, og det skal jeg prøve at bygge i dag. Så Marco han er bare min lyd og kameramand, så han skal faktisk holde kæft. Marco, duft lige. Holy. Ja, det dufter godt. Og det dufter ikke godt på samme tid. Okay, så vi har en væg, vil jeg tro. Så har vi en mere væg. Dufter endnu bedre. Så har vi et bøjet vindue. Sådan halløj. Så har vi det, der måske skulle have været en del af huset. Skulle måske have været en... Hvad skulle det være? En dør? Nej! Det skulle da være en til af dem her. Vindue mere. Så må det her have været igennem tornado. så må det have sådan en åbning. Så har vi to ender, som nok skal være sådan der. Og så... Hvad end det her der. Så skal vi prøve at bygge det. Vi har en grøn. Vi skal have en saks. Så har vi en saks, når vi også skal bruge det. Jeg tror lige, at saksen skulle til at flække. Så har vi en grøn. Lad os lige prøve at smage. Ti nisser ud af... Nej. 3 nisser. 10 nisser ud af 3 nisser. Rød. Det er bare blod for Rudolf. Marco, du skal styre de ledninger. Og bare rolig, jeg skældte ham ikke ud rigtigt. Det er for sjov, ikke også, Marco? Ja. For satan. Jeg er faktisk i gang med at smage den her. Bedre end den grønne. 10 nisser ud af 10 nisser. En hvid. Nå, julemand. Nå, julemand. En. Smell muderbuks. Og så har vi sådan. Det ligner juletandpasta, men det er bagelin. Baking glue. Spiselig edible. Skal en god klat. Nu kommer det lige med dine fingre. 10 ud af 10. Prøv at smage. Ja. Jeg sværger, hvis der er noget, der vælter lige om lidt, ikke også? Okay, vi skal i gang med at bygge. Er der ikke nogen... Er der ikke nogen bund til mit hus? Bombo klart. Giver den her Nå. Jeg giver den 2 ud af 10. Han giver den 2 ud af 10, Marco. Den der, Jeg tænker, hvis vi starter med den her, det kunne nok godt blive sådan noget. Kunne det ikke det? Jo. 10 stille. Du er ikke seerne. Nu holder vi kæft. Der skal også komme noget ud af det. Altså når man gør det. Jeg har aldrig lavet gingerbread house før. Har I nogensinde lavet gingerbread house? Vi kan fikse det. Lige lidt. Der.
bare lige lidt meget, fordi hvorfor ikke? Fordi det er jo noget misforstået lort, det her. Sætter vi det der, ikke også? Ja. Nå ja, det skal sgu da også på den anden side. Nå ja. Ret det kamera op. Ja. Misforstår. Ja. Du misforstår. Nej, jeg er ikke. Okay. Det her, det er en misforstår. Hey! Okay. Kom så. Ja. Yes. Brr, skibbidi dop. Jeg ved ikke, om man skal være flere sådan her. Men nu. Så, lille ven. Kom så, lille ven. Du skal ikke dø i dag. Sådan der fikset. Hvad er du stille derovre, ikke også? Jeg prøver at lave content her, ikke også? Okay, nu. Pasta. Ja. Okay, så holder vi det. Jeg har det. Ja. Hvorfor er der et hår i mit gingerbread? Nej. Papa er her. Farmen er her. Ja, farmen. Det er farmen. Ja, så tager vi det næste stykke her. Men altså. Hvorfor giver jeg er glad for, at de lukker nu, altså hvis de giver sådan her til alle deres kunder. Undskyld, Flying Tiger, I er faktisk mega søde. Bare ikke normalt, fordi jeg blev beskyldt for at stjæle. Selvom det er bare min AirPods. Kom så. Ja! Så tager vi den næste her. Vi skynder os. Okay. Hvorfor klapper du sammen? Du er ikke en Nokia. Vel? Sådan ærligt. Stop. Shhh. Vi skal have stille og ro. Vi må ikke vække børnene. Vi skal ikke vække børnene, lille ven. Vi må ikke vække børnene. Hvorfor vinder du? Hvordan skal du vinde? Hvis det ikke holder, ikke også? Altså, der skal også være noget til resten af huset, ikke også? Altså, nu skal vi lade være med at være så grådige her. Okay, så nu tænker jeg, at vi skynder os. Og lige må det her, imens vi... Nej. Din frækker. Ja, den bliver... Nej, nu skal jeg rykke det hele. Okay, det forsvinder. Ja. Nej. Jo, det ligner, at det har fået en hjerneblødning med, altså. Vi kommer nogle vegne. Så sætter vi saksen her. Nej. Hvis det er misførst, der kan spise, så ja. Spørger du om det skal bage? Spørger du om sådan noget her shit, det skal bages? Nej. Det skal det jo. Nej, det skal ikke bages. Det skal... Jeg er da ligeglad, så må det da smage af numse. Altså, nu må du være stille derovre. Jeg skal koncentrere og snakke med mine følgere. Selvom jeg kun har 30. Sådan der, kom så. Yeah. Hvad? Jeg har hjulpet med dig for de fleste. Med at få en. Okay. Okay. Nu virker det. Men hvorfor er der ikke nogen bagdel? Nå ja, det var den der. Men jeg skal jo... Nu må den her faktisk godt stoppe med at ligne et misfoster. Hvem vil se Rudolf ked af det på jul, altså? Ja, det her gingerbread house, men altså... Rub it in. Nå, vi skal bare rub det ind, så man kan se her, ikke også? Ja, fanden mig. Så rub it in. Og så når man stiller det, så skal man bare lige rette det lidt op. Og så er det der. Det dufter godt. Ej, fy for helvede. Okay. Jeg skal ikke have ham her som kameramand. Bro, han sidder sådan. Og så rapper. Ja, I forstod det godt. Og så rapper det bare, det gør. Hvorfor ventede jeg egentlig ikke med den her? Nu skal vi se. Når vi har rubbet det ind, ikke også? Så skal vi lige passe på, at vi ikke ødelægger det her. Altså, rub it in. Meget lige så stille fald. Så når man har rubbet det hele ind her, ikke også? Så man kan se sådan hvid tandpasta lort.
så putter man det på forkert. Hvad? På den forkerte side. Ej. Skal jeg snart finde noget gaffatape, og så bare gaffatape hele sammen? Filmer det ikke? Det er der på det mørke skærm. Du healer, baby. Oh yeah, shake it, professor. I'm shaking it. Oh, Vanessa. Yay! Se den der. Okay. Så, vi lægger den lige og healer lidt mere. Den har brug for tid. Du har brug for tid, baby. Yeah, shake it, professor. Oh, I'm shaking it, professor. Oh, wow. Okay, sådan der. Okay. Så skal de ligge hele. Så kan vi få det her lort sat op igen. Sådan der, ja. Over på det, så hvor godt det går nu, ikke, Marco? Okay, så man skal simpelthen lade det tørre. Altså, det er jo også det, vi prøver på, men altså. Okay, sådan der. Overhovedet ikke. Okay, sådan der. Hvad tror du det nemmeste vil være nu? Tror du det nemmeste vil være at få fikset den her, og så sat den side på? Eller tror du det vil være at få sat bagdelen på? Bagdelen. Altså, den her. Ja. På her, okay. Og så den anden ved bagefter. Okay. Oh, shake it, professor. I'm shaking it. Nej, jeg mener, shake it. Oh, shake it, baby. I'm shaking it, professor. Og så glider det hele bare, ja. Okay. Ja da. Please ikke hvor ikke professor sammen. Please ikke sige det går i stykker. Please ikke, Det var professor. lige nede med på vinduet. På vinduet? Hvad? Herinde. Jeg er ligeglad. Mit recording, det stoppede. Ej, den har bare filmet i den værste kvalitet. Ej. Sådan der, nu filmer den i den bedste kvalitet. Igen. Så det vil jeg koble mikrofonen til. Sådan der. Det hele, det... Det er crazy. Nej, ikke det hele. Sådan der. Okay. Jeg bliver snart om til Gro. Nå, men det her hus, det må bare lade være med at have en side, så når den er i stykker. Når den er i stykker, ikke? Så. Vi bygger en side, fordi når det her skal være sådan her, ikke? Så gider vi det. Ja, det er mit natbord. Kan vi godt holde til det? Hvis det lige var gået i stykker. Cirka der hvor min tommelfinger er, det er lige der. Hvordan fanden skal jeg gøre det her? Hits. Had you. Baka. Nej. Oh, shake it, professor. Shake it, baby. I'm shaking it, sir. Oh, shit. I'm shit up. Shit. Undskyld. Det var forkert. Nej, professor. Yes! Skal vi bare pynte på. Okay. Skal vi starte med sådan en her? Yes. Vi skal ud have julemad nu lige om lidt. Okay, nu går vi i gang med at lave en dør. Nej! Jeg gjorde det hele! Nej! For helvede! Yeah.
Hvorfor smager jeg siger sour cream med onion chips? Nej, det smager faktisk meget godt på smag. Jamen, du er simpelthen så speciel, du er. Nu prøver vi med det her tandpasta på. Smager nums. Det skal sgu nok spises. Vi ses efter, at jeg har fået julemad. Skal du have headsetet på igen? Ja. Lortejul. Tavlort. Lægger vi der. Og sur. Sådan der. Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. Ja, Jens. Ja, det hjælper at bede til Gud. Nej! Jeg hjælper dig at bede til julemanden. Fordi du bare gerne vil mig. Det kan jeg ikke mærke. Jeg kan ikke mærke julestemmen i hans nosser. Wow. Ja, tak. Sådan der. Så går jeg lige i gang med at lave en dør nu. Okay. Der er en dør. Hvor? Der er en, men nu er den spærret. Nej, er det her bare sådan et trist hus, eller hvad? Åbenbart. Det er det mest sindssyge kagehus, jeg nogensinde har set der. Altså, jeg synes, det er værre end dem, der har gaffetapet deres. Altså. Altså, hvis det her, det skulle tale sådan... Sådan der. Så bygger vi lige døren færdig her. Altså, glædelig jul. Min nye sofa. Må jeg så... Nej. Hallo. Den her kunne jeg brugt som væg. I stedet for det her misfoster. Okay. Jeg ved det. Ja. Marco, nu bliver jeg faktisk snart sur. Aha. Kan det her stå? Ja, det kan det. Gå her i min telefon, Marco. Okay. Så kan du bare så se mig deroppe. Nå, vi er tilbage, og det her misfoster, det er endelig tørret. Så vi har lige været ude og gå en tur. Og hvis det er det her, det er tørret nu, ikke også? Man kan se, at jeg har mistet mere og mere af min julestemning nu. På grund af, at jeg har mistet mit Rudolf-kostume. Og... Har du mistet det? Nej, altså, jeg har taget det af. Okay, så nu, der er lige mig ved alt det her, jeg ved ikke. Jamen, jeg gider ikke det her mere. Jeg spiser bare snart lort, eller så gaffataper vi det. Okay. Sådan der. Sådan der. Og det var det her, der brækkede. Det var ikke det her, der brækkede. Hvordan skal det her Hvad? Hvor er det stykke, jeg mangler? Nå, men hvad? Hvad? Halløj. Halløj. La bubber. Så kan den telefon lade være med alarm. Julemanden seng. Skal jeg ikke hen? Altså, hvorfor går han egentlig rundt med en sæk?
når den alligevel er magisk, altså. Det er fordi, han fanger små børn i. Men præcis. Altså, jeg blev fortalt det, da jeg var mindre. Ja. Hvorfor sidder den her på bagsiden? Den sidder der. Den sidder der. Så skal vi lave et juletræ. Ved du hvad, vi laver et juletræ ud af den her. Jeg sidder i 10 sekunder og så det hele lortet bare sammen. Vi skal lave et juletræ, mens det hele holder. Julemanden, han siger ho ho ho. Flot juletræ. Eller noget. Stå der. Flot at stå der. Hvad kan vi mere lave ud af alt det her? Nå, vi skulle lave en gingerbread man. Han ser mere trist ud, end han ser glad ud. Er den på 1, 2, 3? Det er derfor, han er så trist. Det er derfor, han er så trist. Hvordan er den ser ud? Jeg ville i hvert fald blive skuffet, hvis jeg blev flyttet ind i sådan. Ja, det er flot. Fucking lord! Pas nu på, du ikke pisser i Nu tror jeg, vi sætter over på hvad det nu hedder. 2 sekunder. Det ser du bestik. Vi sætter lige op. Vi sætter lige hurtigt over på den her, ikke? Kommer vi tilbage lige om lidt. Ses over på den der. Ja. Sådan her ser shit ud. Det ligner noget for dit ansigt, ja. Ja, det er jo lige præcis det. Det her, det er i hvert fald ikke særlig godt. Så bruger vi selvfølgelig også dem her til at filme med. Så skal vi lige hurtigt prøve. Så ikke. Jeg skal lige hurtigt have den her på, sådan der. Kan du tage min telefon? Ja. Og så er det sådan her ud, når vi har kamera. Og når Marco han har kameraet, så står han sådan her. Fordi så har vi mikrofonen lige her. Og så kameraet der. Og så her, så vi kan se. Ja, så kan vi sådan se det. Så det er bare rigtig dejligt. Så nu, der skal vi lidt rydde op. Så det kan du vel, så det kan vi gøre sammen også. Så nu går vi lige ind igen. Vi skal lige finde alt det vi har brug for. Vi har både brug for støvsuger. Skal vi også have en bøtte til cookie shitet. Og en klud til det der. Så får du lov til at få kamera. Prøv at smage på en af dem. Smager pis. Vil du gerne gøre sådan, du kan se dig på igen? Skal vi gøre sådan? Jamen, vi vender tilbage lige om lidt, når vi har fundet alt det der, ikke? Ja. Vi sætter lige noget lys op, og så... Og I ved sikkert ikke, hvorfor at jeg kender så meget til lys og sådan noget. Men det er fordi, jeg er gået på filmskole. Vi rydder op. Og her er Ember Gaming, stop med at kalde mig det. Ember Gamings spillebord. Altså, hvis man kunne koble den her til, som det kunne være rigtig fedt, så er det her ikke suttet røv. Fordi så skulle jeg heller ikke hele tiden koble min gode mikrofon fra og af. Så kunne jeg bare bruge den her, men ej, hvor den fjollet. Vi skal ikke tænde den, nej. Please. Okay.
Ja. Men... Altså, Hvem er det? Trine. Trine. Altså... Okay. Men nu... Og så får jeg syg i Raymond. Så mit væk er min... Nå, jeg glemte min næsehue. Så er det jul i Solsikkebussen. Jul i Solsikkebussen. Det er ved din pande. Det er her. Jamen, hvorfor kan kameramanden finde det? Nu vi vender tilbage lige om lidt. I love you. Hey. Vi skal også holde Hakuna Matata. Hakuna Matata. Altså, kommer jeg til at spise det her? Kommer min familie til at spise det? Bliver det smidt ud om en dag? Ja. Bliver det smidt op til nissen, som der ikke spiser det? Ja. Som der. I love you. Hey. Det er der sker for alle mine... Det her, det er alle mine haters. Hey du. Det er det for alle mine subscribers. I love you. Hey. Du ligner en mærkelig strål. Hvad smagte det? Du får kyssemærker hjemme lidt. Wow, hvor det sner ud. Tusind tak fordi I så med. Hej hej.